Nå, her har vi så Kalle. Kalle er 1 år. Og lige kommet i træning. Og han har en udfordring, som mange af de racer her har. Det er, at han trækker. Det synes jeg egentlig, vi er begyndt at få noget styr på det. Nu er jeg gået en tur ned i skoven med ham. Har lige trænet lidt med ham. Og så går vi herned og lige tuller lidt. Og han gør det, som jeg gerne vil have, når de er i langlinjen, det er, at de ikke bare trækker afsted og bare går og egentlig ikke nyder turen, men han egentlig dufter og nyder og tager alt det her til sig, der er her i skoven. Han er ikke på nogen måde stresset eller noget. Han har som sagt kun den her udfordring, at han trækker. Men det gør han faktisk ikke i den her langline. Der går han egentlig stille og roligt og tuller. Jeg har egentlig ikke foldet den helt ud. Fordi han kender ikke rigtig skoven hernede. Og vi har simpelthen så mange brombærbuske. Og det er ikke så smart med sådan en hund. Ja, han kommer ind i sådan noget krat der. Med sådan en pels der. Men hvor er det dog bare et skønt vejr. Så jeg har virkelig travlt med at skal ud med alle hundene, og vi skal bare nyde det her gode vejr. Og det er sådan, om lørdagen, der slapper Henrik og jeg faktisk lidt mere af. Der har hundene faktisk også lidt fri, hvor jeg bare tuller lidt og går i skoven og træner en smule, men ikke over så mange gange, som vi plejer at gøre i hverdagene. Så det er sådan en rigtig tulledag, fordi det skal der også være plads til. Er det dejligt, Caleb? Hvad? Han har simpelthen sådan smukke øjne. Caleb? Må vi lige se dine øjne? Må vi lige se dine øjne? Hvad? Du har sådan nogle smukke øjne. Det har du. Må vi lige se dem? Ja, du har sådan nogle smukke øjne. Nå, men det er lige lidt her for i dag. Det kan være, at lave nogle flere film. Så kan I nu have det godt derude.